Okay, det blev en sejr her i træningskampen mod Silkeborg. Hvad synes du om opgøret? Det var to forskellige halvleje, men det havde vi sådan set også regnet med. Vi møder jo et rigtig dygtigt hold i Silkeborg. De er stærke i deres pasningsspil. Det var en god kamp at få prøvet noget andet end det, vi er vant til at stå lidt dybere og vente på, hvad de gør. Så en god træningskamp, og det er også det, man skal bruge nogle af de her kampe til. Hvad synes du fungerede godt for vores mandskab i dag? Jeg synes egentlig, det vi også har snakket om herinde efter, det er, at i første leg, når vi står dybere, så er de måske ikke helt så farlige, men kontra det, så er vi måske heller ikke. Og i anden leg spiller vi lidt mere for at lave et mål, i stedet for at beskytte vores eget. Så jeg synes, at de gange, hvor der er konsensus i vores pres, og alle er med, der lykkes det også at erobre bolden højt, og det gør også, at vi har kortere vej mod mål, og det er sådan, jeg lige umiddelbart husker også, sådan vi scorer, at vi får stjålet den højt og går direkte på mål. Vi spiller allerede igen på torsdag mod Kolding. Hvad synes du, vi kan gøre bedre til det opgør, som man kan tage med fra dagens kamp mod Silkeborg? Ja, men det er selvfølgelig at gøre det også i 90 minutter. Det, der er nemt i sådan en kamp, er, at vi havde aftalt det. De første 30 gør vi sådan, og de næste 30 gør vi sådan. Det er et kunststykke i fodbold at kommunikere ud, at jamen, lige nu er det sådan her, vi gør det, det der virker. Og nu gør vi noget andet i det næste stykke tid. Det er det, vi skal arbejde på, synes jeg. Hvordan synes du ellers, at opstarten har været, udover at du har et blåt øje? Ja, men uden mit blå øje, så har det været rigtig fint. Vi får lov at træne, og det er selvfølgelig også det, man skal bruge op sådan på at have lidt ømme stinger og sådan noget. Så er der jo ikke ret lang tid, til vi står på Viborg Stadion, og vi håber selvfølgelig, at der er lidt flere, der er klar til den tid. Det kunne være meget rart, så vi ikke kun er 11 markspillere. Tak.